Ja, så skal vi til den igen. Denne gang skal vi så prøve at lave et bogstav, og så har jeg fået en forespørgsel på også at lave et hjerte. Så vi prøver at lave 2 ting igen her. Og denne gang så vil jeg starte med at vise både hjerte og bogstav selvfølgelig, men det bliver nok mest hjertet først. Det tager lidt længere tid. Og derefter så tager vi bogstavet, og efter lidt overvejelser så er vi blevet enige om, at vi laver bogstavet A. Det kunne være A som Andersen, det kunne være A som Allan, eller A som Annelise. Det er i og for sig ligegyldigt hvad det er, men det er i hvert fald et A. Jeg fortsætter som jeg gjorde før. Jeg skal bruge 2 farver, så jeg deler igen min bolsjemasse. Citronsyre i den ene. I det her tilfælde har vi valgt at sige jordbær, og et lille forsøg med hvid lakrids. Og der har vi her til jordbær, der har vi den hvide farve, eller røde farve, undskyld. Og i det her tilfælde, hvor jeg måtte med at smide det hele. Ja, så kommer en hvide farve. Jeg får lige en chat her. Og igen masserer ind i. Jamen vi fortsætter. De kolde kanter, de skal jo selvfølgelig samles ind. Og det gør vi igen med at vippe. Jo hurtigere man kan trække bolsjemassen tilbage igen, jo bedre kører den her. Sådan der. Det er faktisk allerede nu blevet tid til at putte noget smagstof i. Selvom det er lidt sprødt i kanterne, så går det fint, når man lige snart vil få flyttet ind i varmen igen. Så bliver bolsjemassen varmet op. Og så kan man se her, der ligger sådan nogle nærmest glasstumper. Det er bare at samle dem op, så er det fint og pænt. Sådan der. Så. Her noget hvid lakrids. Hvis den får lov til at trække lidt i, så får den lige lidt herover også. Det er så jordbær. Jeg skal lige over samle det op og smide. Sådan. Når jeg putter smagstofferne i, så venter jeg altid til, at bolsjemassen er begyndt at blive sådan, så at når man stopper en tommelfinger i, jamen, så beholder den sin huling. Det gør simpelthen fordi, at ellers så er bolsjemassen simpelthen for varm, og det vil sige, at der er for meget smagstoffet, der fordamper. Man får mere ud af sit smagstof, hvis man lige venter til, at temperaturen er dernede, hvor det stadigvæk er til at have med at gøre. Og ja. Men igen, det er jo et spørgsmål om, at man kan håndtere det, fordi selvfølgelig jo længere tid man venter med at blande det i, jo mindre tid har man til at lave resten bagefter. Så igen, det er et spørgsmål om at få lidt rutine. Så.
Nu vil jeg gerne have god varme på. Det tager jeg her. Det kan jeg også anbefale, hvis man gerne vil prøve at lave symboler og dit og dat i bolcher. Så kan jeg godt anbefale, at man har noget strålevarme af en karakter. Fordi det tager længere tid at lave. Og tiden, det har man jo ikke så meget af. Så for at kunne gøre det, så er det en god idé. Først og fremmest så skal jeg lige prøve at lave et hjerte. Og at lave et hjerte, det kræver, at man laver to af de her runde buer. Det gør man ved at tage sin bolchestang her, rulle. Allerede her kan jeg så se, at jeg har for meget, så derfor tager jeg noget fra. Sådan. Jeg kan godt hive den, så den bliver mindre gennemsigtig. Det er et spørgsmål om vand. I det her tilfælde behøver jeg ikke hive så meget, for vi skulle meget gerne have noget, der ligner hinanden her. Man ruller så en pølse. Den må gerne blive hård. Den må gerne blive rimelig hård. Så mens den står her, så gør jeg lige klar til en lille stump mere, jeg skal bruge. Og det bliver faktisk det, man kalder spidsen af hjertet. Resterende her skal jeg ikke bruge nu. Den hvide kommer vi til. I den hvide, der skal jeg bruge en lille trekant. Og når jeg siger en lille, så er det bare en lille. Og man begynder at stille og roligt at forme det, så man kan. Den her lille trekant her, den skal holde, det vil sige buerne af hjertet. Og den må gerne være trykket ned, så den buer godt ud. Og den her igen formes, så den holder sig en god rund form. Nu begynder jeg også med den røde her. Jeg begynder at forme den faktisk til det, der hedder spidsen af hjertet. Når den her er ved at være der, deler jeg den i to. Så jeg har to ens buer. De to buer, de må gerne sådan en lille smule kling-kling. Ikke overdrevet, fordi hvis det er overdrevet, at de bliver stive der, jamen så kan vi så ikke trække i dem bagefter. Jeg lægger buerne her på min hvide trekant, så de lige præcis støder sammen. Og ser fra siden af, kan man sikkert godt bedømme, at de ikke nede og rører bordet, men de sidder inde i den her hvide trekant. Så tager jeg her min røde spids af hjertet, former den til cirka den form, jeg vil have hjertet i, og overskyder den tilbage i bunken til det varme. Den kommer så op og ligger her ovenpå. Det der så er vigtigt nu, det er, at nu skal den sidste del af hjertet formes. Og det vil sige, at vi skal til at gøre den trekantet her. Uden at lægge for meget på toppene. Og lægger man for meget på toppen, jamen, så mister vi altså buerne i hjertet. Det der er vigtigt, det er, at man ikke stopper med at holde det i bevægelse. For det er flydende. Og flydende bolchemasse har det jo som sagt med at falde sammen. Så hvis I bemærker det, så er det rimelig tit, at jeg lige er henne og fange bolchemassen og lige vende den en gang. Jeg vipper den stort set kun på to af siderne, mens jeg lige sørger for, at de andre dele her holder sig varme. Så har jeg lagt en lille smule hvid herover. Den skal jeg bruge til at få det her til at blive lige pludselig en firkantet klods. Mange af de ting, jeg bygger op i, det er, at jeg bygger op i det, der hedder cirkler, trekanter og firkanter. Og det gør jeg for, at jeg kan danne mine 3D-billeder, som jeg rent faktisk laver. Jeg laver et bolche, og et bolche det bliver lavet i 3D. Jeg skal faktisk ikke kun tænke på, som man ser det, når du ser det på et stykke papir. Du skal faktisk tænke på det, hvordan det vil se ud i virkeligheden, før at du får bolche ud. Nu tager jeg faktisk spidsen af hjertet ned mod min trekant, sådan så det ligger sådan der. Det gør jeg selvfølgelig også på den anden side.
hvis den så ville være med at drille mig her. Gør den så nu. Nu må vi jo redde så godt vi kan. Det kan godt være noget af hjertet bliver lidt skævt. Sådan. Nu gælder det så om at få pakket ind. Gerne så hurtigt som muligt. Der er en lille smule hvid rundt om. Og ligesom når man laver bolsje med slag, så er det faktisk nøjagtigt det samme vi gør her. En lille firkant. Nu tager jeg ikke så meget ud i enderne, fordi jeg ved, at enderne skal alligevel smides ud. Og jeg vil gerne have så meget som muligt ud af bolsjemassen, så derfor så går jeg ind på midten. Pakker rundt om, ligesom hvis det var et almindeligt bolsje med slag. Og ruller. Nu har vi faktisk et lille bolsje med noget, der skulle minde om et hjerte indeni. Hvor godt hjertet bliver, det ser man jo først, når man er færdig. Man kan se, at den vil godt lige have en lille ende, som jeg ved. Hvis man kan se, at der er noget, der lige er lidt gennemsigtigt, som om at den indre farve træder igennem, så retter man det lige med en lille chat mere hvid. Tyndt lag. Sådan. Og vi har prøvet at lave slag før, så vi laver lige et lille slag her også. Og holder samling på resten. Læg mærke til, at den får ikke lov til at blive flad. Når den er lov til at blive flad, så får vi også rigtig skævt hjerte. Og jeg lover ikke, at det bliver det flotteste hjerte lige nu, men lad os se, hvad det bliver til. Pakker det ind igen, som slag, lukker for enderne og ruller. Igen, knaldhætte. For ligesom at få trukket bolden af. Så er det kun et spørgsmål om at krydse fingre. Og rulle nogle stænger. Bolsjestængerne de er nu kølet, og vi er klar til at se, om der er kommet noget ud af dem. Og nu ved vi jo, at med hjerterne her, der var der lidt, der gik skævt i den ene side, men vi prøver nu alligevel at knække en gang og se, om ikke der skulle være kommet et hjerte. Det ligner sørme noget hjerte, der er kommet ind her. Jeg vil selvfølgelig prøve at hakke dem lidt, og så se, om ikke vi får noget, der ligner. Og hvis vi kigger herhen, så kan man se det skønneste hjerte midt inde i bolden.